Hej og velkommen. Formålet med denne læringsvideo er at vise, hvordan man sætter en tarp op i naturen. Når vi sætter en tarp op, skal vi først og fremmest finde et egnet sted, gerne med 2 træer med et par meters afstand imellem. Derover skal du hjemmefra selv medbringe følgende ting: en tarp eller en teltflag, et stykke tov på gerne 10 meters længde til vores ridgeline, 4 stykker tov på 1 meter til vores pløkker, 3 stykker tov på minimum 20 cm til vores prosiknuder, pløkker minimum 4 styk, 1 til hver hjørne, og et par små grene, som vi finder i skovbunden, som skal bruges til vores prosiknuder. Jeg starter ud med at lave et Siberian hitch med enden af tåret fra min ridgeline. Jeg kører enden venstre om og samler tåret i min højre hånd. Jeg starter ud med at lave et underhåndsøje i venstre side og kører derefter enden under tåret. Nu laver jeg en halv drejning på året med venstre hånd og trækker derefter lidt af enden igennem året. Herefter strammer jeg ved at hive i den højre del af tåret. Nu trækker jeg tåret fra det ene træ over til det andet træ og går i gang med mit badunstik. Jeg krydser tåret og fører det oppefra og ned i hullet. Herefter fører jeg det 2 gange rundt om højre side af tåret. Når jeg har gjort det, trækker jeg tåret under og derefter over den lange del af tåret. Nu strammer jeg det til. Jeg kan nu stramme min ridgeline ved at føre knuden væk fra træet og mod mig selv. Nu klargør jeg mit tov til mine prosiknuder. Jeg fører enderne sammen ved at lave et råbåndsklo. Jeg kan nu gå i gang med at lave mine prosiknuder. Jeg fører tåret oven på min ridgeline og kører det rundt ind i sig selv 3 gange. Nu strammer jeg det til. Tåret kan nu ikke bevæge sig, hvis jeg hiver i den lange ende fra side til side, men er let at bevæge, når man gør det oven på selve ridgeline. Jeg fører nu enden af prosiknuden igennem stropperne på min tarp og bruger de små grene, jeg har fundet i skovbunden, til at spænde stroppen fast. Jeg tager nu de 4 stykker tov på 1 meters længde og binder dem fast i hvert hjørne af mit tarp. Herefter kører jeg tovet rundt om mine pløkker og laver et badunstik. På den måde kan jeg nu spænde min tarp ud i hvert hjørne ved at stramme badunstikket til. Således er alle hjørnerne nu spændt ud. Min tarp er færdig. Jeg har nu et tørt sted at overnatte og kan genopbygge kampkraft til morgendagens aktiviteter. Tak for at se med. Nu er det din tur til at gå ud i naturen og bygge en tarp.